Ja, det er godt. Filmer du så? Hans! Hvad er den? Ja, det er fandme fint. 5,4 kilo, det er en fin fisk, Hans. Nu taber den. Der er bare ikke noget. Ja? Der er ingenting. Nu taber den i hvert fald væk. Henrik, han står lige og slagter med en fin fisk. Både den største indtil videre. Jeg kan godt lige sige indtil videre. Taget for 3-4 minutter siden dernede her. Alle Henriks måger. De følger sådan set efter os næsten hver gang vi tager en tur frem og tilbage.